Nicoline bekender kulør. Tag så, skynd jer lidt. Vi er nødt til at få det teleskop på plads med det samme. Teleskop tilhører museet. I aner bare ikke, hvad man kan bruge det her teleskop til, planerne. Mener du ud over at udforske rummet? Det er bare begyndelsen. Det her teleskop kan forøge min månemagnets kræfter. Så, det eneste, I kommer til at opdage med mit teleskop er, hvordan det føles at blive sendt ud i rummet. Super katte striber! Hey! Fanget! Mød! Er I klar til en enkelt billet væk herfra? Den hammer! Jeg tager mig månepigen. Vær forsigtig. Hold dig væk fra strålen. Ellers trækker den også dig ind. Gekko! Super katte striber! Ting. Det er ikke din. Det kan jeg lidt. Jeg er skurk, husker du nok? Hey, hvad siger du til at gøre kattedrengs selskab på en tur til månen? Det kommer ikke til at ske. Teleskop tilhører byen. Nej. Rettelse. Det teleskop tilhørte byen. Nu er det smadret takket være dig. Sikke en held. Det var ikke min skyld. Jo, det var det lidt. Lige meget. Jeg finder en måde at lave min månestrål på igen. Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.